Goddag. Hej, der er lige en quiz eller en gåde her, og hør godt efter. Der ligger et stort skib i en havn, og på siden af skibet går der en rebstige ned, og rebstigen når vandets overflade op fra skibet. Rebstigen har trin, og der er 25 cm imellem hvert trin. Så sker der det, at i løbet af et døgn bliver det voldsomt regnvejr, og vandet stiger med 130 cm. Og nu er mit spørgsmål så, hvor mange trin på rebstigen bliver dækket af vand i løbet af det døgn, hvor vandet er steget 130 cm. Tænk over dit svar. Læg en seddel i konvolutten her ved siden af. Du skal svare på spørgsmålet, og så skal du putte dit navn på og putte det ned i konvolutten. Så trækker jeg en vinder i løbet af ugen, og så kommer der en lækker præmie. God fornøjelse.